Assalamu alaikum. Processen med hensyn til, når man skal giftes, det er for det meste, hvis en ung mand udstiller sig en udkårende, så tager han til sin mor for det meste, og så tager moren med resten af familien over til hendes familie, og så foregår frieriet faktisk til hendes familie, men i sidste ende, så er det hende, der står tilbage med valg, om hun vil giftes, eller om hun ikke vil giftes. Og når man så, hvis hun så siger ja til det, og familien siger ja til det, så kan de to blive gift. Det er processen med hensyn til frieri i det islamiske samfund. Mine forældre har fundet hinanden på trods af, at det begge deres familier og så videre, forskellige sociale klasser, men de har til gengæld også været partisaner og været efterlyst af den iranske regering og fået dødsdom siden, men altså, det kan godt lade sig gøre, hvis man er villig til at tage de skridt om at modgå sin familie og så videre. Altså, det kan godt lade sig gøre, og begge familier accepterer det nu efter en masse år og sådan noget. Assalamu alaikum. Denne eftermiddag ville Robert igen blive på Storgården. Han skulle ingen steder, for Nilla og han havde aftalt, at nu måtte det briste eller bære. George og Amy skulle vide besked, og denne melding skulle være klar. De to unge mennesker ville være ægte folk. Denne gang kom Nilla en anelse hurtigere ind i stuen, for nu havde hun været der før. Og det lykkedes hverken Robert eller hende at holde den boblende gryde under låg ret længe. De fik det sagt nogenlunde i kor, og både George og Amy blev meget overrasket. Kort efter bad George Robert om at følge med ham ud på gårdspladsen. Da de kom derud, gik de over mod den store lade, hvor den sorte karret stod parkeret. George åbnede døren til den kølige lade og pegede over mod den tavse karret, der stod for sig selv i halvmørket. Du skal være sikker. Er du sikker, spurgte George, da de var kommet ind i karetten. Robert lagde hænderne i ansigtet og svarede, ja, far. George så bekymret ud af vinduet. Du beder om det allersværeste, man overhovedet kan bede om. Hvem skal gifte jer? Hvad med børn? Han rystede på hovedet. Kære far, hvis du er i tvivl om, hvad der skal ske med vores religion, så skal du vide, at jeg har tænkt meget over det. Hvilken værdighed tjener det alle at tvinge hende ind i den muslimske tro? Hvis hun går til Allah, skal hun selv ville det. Hvis jeg tvinger hende, vil hun blot gøre det for min skyld, og for gårdens skyld, og for fredens skyld. Hun vil forsøge at nå ham i en fart, uden at mærke det til fulde, så hun kan beholde alt det andet. Og det vil blot være, fordi vi tvinger hende til det. Dette ville være en ugerning. Faren tøvede et øjeblik, hvorefter han rejste sig og åbnede døren. Min kære søn, jeg ser dit hjerte, men jeg begriber ingenting, sagde han træt. På vej ud fra stallen lovede George dog at tale et par ord med præsten den næste dag. Da Robert og Nille vendte tilbage til gården den aften, talte de om, at det måske havde været bedst, hvis de havde ventet et års tid. Hermed ville de alle have lært hinanden lidt bedre at kende. De vidste godt, at det ville kræve sin tid at forstå en bondepige i det finere kredse, men unge og kåde, som de var, holdt de fast i deres beslutning, på trods af, at ingen andre syntes at forstå den. Og så tænkte de på, at hvis deres fælles Gud havde samlet dem, ville han sikkert allerede have adskilt dem, hvis ikke denne vej var den rette for dem. No more shall I work in the factory, greasy up my clothes. No more shall I work in the factory, splinters in my toes. Or shall I see the super come all dressed up so proud? For I know I'll marry a country boy when the year is out. Pity me, my darling. Pity me, my darling. Pity me, I say. Pity me, my darling. And carry me away. When factories are hard at work, carry me away.